der tomt og meget stille. Der er også stille i det store tomme rum. Men et sted i mørket kan jeg høre nogen spille noget glimt musik af Bach på et harmonium. Så jeg slukkede lampen, og nu sidder jeg og lytter, mens jeg adspredt klør mig der, hvor ingen bærer hat. Og de skønne toner er som dråbefald i pytter, skønt det fryser 14 grader Celsius i nat. Rolig og harmonisk hviler Afrodites søster på min ringe divan og har glemt det sjette bud. Men ved hovedgæret med en hånd på hendes bryster står Johann Sebastian Bach og ser uartig ud. Overrasket rejser jeg mig op fra stolens hønne og er ganske målløs og en lille smule stødt, da jeg ser den gamle mester med en egen ynde smutte under dynen, hvor min pige sover sødt. Sig mig, hvad skal det betyde, spørger jeg. Hvad vil de, min herre? Denne hormonale harmoni er dekadent. Og hvis de vil spille Don Juan, så må jeg desværre bede dem komponere på et andet instrument. Lille grå Sebastian står ud på gulvets tæppe, tripper lidt og skutter sig ved kakkelovens blus. God herre, have med lidenhed med en som næppe uden dørs kan overleve Anders Celsius. Undskyld mine ord, jeg tænkte ikke over disse kolde kuldegrader, siger jeg på mit rene tysk. Men hvis de går og fryser, må de gerne kunne visse hos min kønne pige, der er mere varm end kysk. Gamle Bach tager kjolesættet af og kryber stille ned til min veninde, der er både sund og stærk. Og i stuens mørke kan jeg høre nogen spille gamle melodier på min divans orgel.